20 bands på Gladsaxe Stadion på Danske Skoleelevers årlige musikdag. Peter Larsen er konferencier. Mange af jer har sikkert hørt om de grønne koncerter. Nogen har måske også været til en grøn koncert. Men de grønne koncerter, det er jo mest for voksne. Det er også altid voksenbands, der spiller på dem. Det er der nogen, der synes, der er uretfærdigt. Derfor de lavede en børneudgave af en grøn koncert, nemlig en gul koncert. Koncerten bliver holdt her på Gladsaxe Stadion, der ligger i nærheden af København. Vi ved ikke, hvor mange børn, der er mødt frem, men omkring 10.000 skal der i hvert fald nok være her i dag. 20 bands er tilmeldt. I vil kunne møde navne som The Designers, Peter og The 10 Decibels, og I vil også kunne møde et band, der hedder Uptown Kids. Bandsene spiller både egne numre, nogle af dem spiller også kopinumre fra kunstnere som Shu-bi-dua, Ike og Tina Turner og Roxette. Dagen igennem vil der også være stuntshows, der vil være forskellige konkurrencer, og når alle 602 børnemusikere har været på scenen, vil dagen blive sluttet af af det velsvingende poporkester Ray Dio. Scenen bestyres af ingen mindre end rideskolelærerinde Erna Iversen. Er det sjovt at have et par fritimer her på pladsen i dag? Ja, det tror jeg, når jeg godt kan høre. Goddag, der er en mand, der skal videre. Pas på, man ikke flækker. Ved I hvad, børn? Nu skal I høre. Nu kommer Valdespæk skole med rap-bananerne. Og her kan vi se, at de har deres Back in Babylon.
Nikolas, var det første gang, I var oppe og optræde på en stor scene? Nej, vi har været en gang før over på en gruppekoncert i Vandensbæk, på Vandensbæk Skole. Vi har været over at spille, så vi spillede flere numre der. Hvordan gik det i dag, synes I? Ja, jeg synes, det gik meget godt. Ja. Hvorfor hedder I Rockbananerne? Det er lang tid siden, vi har kaldt os det. Det er fordi, vi skulle bare finde på et eller andet. Det her nummer, det er et nummer af Rock 6. Hvordan fandt I på, at det skulle være det? Det var fordi, at jeg har lært det til klaver, og så når vi har haft musikteamen, og den er gået, så har jeg altid spillet. Så har min klasselærer Frank sagt, at vi måske kunne spille det. Så fandt vi på det, og så kom vi i gang. Peter and the 10 decibels. Her kommer de. Peter and the 10 decibels. Og det er disciple. Det er decibeller. Her kommer de. Hvad er det for en skole, de kommer fra? Dyrholm skole. Her kommer de. Og de har selv taget noder med. Her kommer de. De er på vej ind, og de har hatter på. Og de vil spille nummeret Leave Your Heart On. Jeg tror, det er Joe Cocker nummer. Og jeg tror, at det er Peter med badehætten på her. Goddag. Kom ind far og flå i orkestret herovre. Og Leave Your Heart On. Med Peter and the 10 decibels, skal vi give en hånd i dag, Maja. Baby, take off the coat. Baby, take off your shoes. I'll take off your shoes. Baby, take off your dress. Yes, yes, yes. You can leave your hat on. You can leave your hat on. You can leave your hat on. Go on over there. Turn on the light. Woman, that's right. Now raise your eyes up to the air. Now shake 'em. You give me reason to live. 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 Suspicious minds are talking. They try to tear us apart. They don't believe in this love of mine. They don't know what love is. They don't know what love is. They don't know what love is. Love is
Må jeg lige høre gang, hvad hedder jeres orkester? Uptown Kids. Uptown Kids fra Aarhus. Og hvad skal Uptown Kids spille her i dag? De skal spille et nummer, der hedder Land of Confusion. Hvad Land of Confusion. Land of Confusion med Aarhus Skole Uptown Kids. Skal vi give dem en lille hånd, mine damer og herrer? Uptown Kids, værsgo. I must dream a thousand dreams. Then I'd be by a million screams. But I can feel the monster beat. They're moving into the street. Now did you read the news today? The sinners gone away. But I can feel the false lights. They're burning into the night. Too many. Så var der inde i børnefjernsynet bisendt. Børnefjernsynet ud til hele landet. Og derfor synes jeg måske lige, at vi skulle hilse på alle børnene ude omkring på alle landets skoler, som ikke har fri her i eftermiddag og måske sidder og hører musik.
Men inden vi gør det, så kunne det godt være, at jeg lige skulle tage tøjet af, for jeg synes, der er så uforskammet varmt her i dag. Det er så kun den, der driver ud af mig. Kunne det ikke lige være sød unge mand og lyne mig op i ryggen, hvis I lige har tid i det øjeblik? Kunne det ikke lige lukke mig op, for jeg synes, at det er så uforskammet varmt. Ja, jeg lover jer ikke til mere tøj, at vi skulle nødt skræmme jeres far og mor. Ved I hvad, børn? Nu skal I bare høre her. Hvis jeg lige låner den mand med herovre, der er i blik, så kan jeg gerne lige have, hvis I kigger ind i det her fjernsynsapparat herovre. Og når jeg siger 1, 2, 3, så vinker der ned og siger, goddag alle børnene ude i Danmark. Er I med på den? Nu kommer manden derop. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Goddag alle børnene ude i Danmark. Det er lige Danmarks Radios fjernsyn. Kan jeg aldrig gerne se det? Og her har vi Lykkebo skolen. Skal vi tage godt imod dem? Og orkestret hedder med flere. Og det vil sige med flere, det betyder, at hvis der er en eller anden, man har lyst til at hive mere orkestret halvanden time, inden vi går herind, så er der sikkert også plads til ham eller hende. Her kommer Lykkebo skolen og synger nummeret Sandy. Du elsker mig, Sandy.
for jeg ved, at elske dig lidt altid. Liselotte og Baruch, kan I ikke fortælle mig, hvordan I fandt sammen i, i jeres band med flere? Det startede i frikvartererne på skolen, altså. Det er dig, der har skrevet nummeret, ikke? Jo. Hvor lang tid har du spillet? Ja, jeg har spillet keyboard, men det har jeg spillet 5 år. Men altså, vi har, hele bandet, vi har spillet sammen en måned. Hvad er det sjove ved at spille musik, Liselotte? Det er nok musikken og hvordan man synger. Så. Hvordan var det at stå på en stor scene? Det var væmmeligt. Det var i hvert fald ikke skægt. Man er ret nervøs. Så. Hvordan gik det så, synes du? Jeg synes, det gik meget godt. I forhold til, hvad det gjorde til en forårskoncert, vi havde på skolen. Så det gik udmærket. We want a better world. Og de laver nummeret på engelsk. Mine damer og herrer, Designers Bakkegårdsskole. Better place for all of us. We need to find.
hedder The Designers. Ja. Der er en speciel grund til, at I har det navn. Hvad er det? Det er, fordi at over på vores skole, der har vi oprettet et valghold, som hedder Design. Og så synes vi, det lød sådan meget originalt med The Designers. Og Design, det går ud på, at vi er nogen fra 8. og 9. klasse, som har gået sammen og lavet et hold, hvor vi har ligesom lavet nogle kreative ting med at synge og noget teater og noget håndarbejde eller håndværk og sådan noget. Ikke? Og så har vi så, det har vi så kørt hele året, to timer hver tirsdag i hver uge, hele året. Det tema, hvad er det for et tema? Altså, hvad mener du? Det forstår jeg ikke. Vi har sådan et specielt tema, noget med en bedre verden eller sådan noget, ikke? Jamen, vi synes bare, altså, vi vil lave vores egen sang, ikke? Og så synes vi, så vil vi ikke sådan noget kærligheds hele vejen igennem. Så lavede vi bare sådan noget, der var lidt anderledes, og så skrev vi sådan noget om verden. Altså. Hvad handler sangen om? Det handler om, første vers handler om en pige, som lever på gaden, ikke? Altså, hun trækker, og andet vers, det handler om en mand, der... Altså uretfærdighed, ikke? Det handler om, at han er blevet spadet inden, fordi han er gået ud, efter det er blevet mørkt. Så det handler bare om al uretfærdigheden, der er i verden, og hvordan folk bliver behandlet og sådan noget. Hvordan bliver folk behandlet, synes du? Dårligt. Altså, der er ikke retfærdighed for alle mennesker i verden. Nogle har det godt, og andre har det helveste. Lige straks, så skal vi sætte lampen op. Skal vi lige rejse op igen? Vi er lige straks klar. Oplæg. Kom bare. Kom bare med noget mere. Kom bare med noget mere. Ja, hvad står her? Når børn er slemme, det ved jeg, er I slemme? Værsgo, her en gave. Jeg har lidt travlt. Ha' det godt. Det var sgu da en sjov gave. Det ligner godt givetvis en... Denny. Det er vist ikke til mig. Nej. Nej! Det er nej! Hey! Det går ikke! Det er det lignede grangivligt i din bombe. Nå, jeg kan jo altid fortsætte her. Det var en rigtig bombe. Jeg tror, jeg trækker mig. Kan I hygge jer med resten af orkesterne? Og ved I hvad, nu tror jeg, vi er lige ved at være kommet så langt, at det titelnummer, eller rettere, det kendingsnummer, der kendetegner hele den gule koncert, så bliver jeg sunget af Kevin, der hedder Sceneklar, og det skal vi høre nu. Uden sang og musik. Skolesang er for lidt. Uden band og rytmik. Fællesang er for lang efter min melodi. Fløjtespil er for lidt ved min harmoni. Jeg finder frem til farverne på tonerne. Hvis du som mig, så folk bliver blå i hovederne. Selvom jeg er grøn, vil jeg male min sang. Jeg spiller uden skole bøgerne til rock'n'roll, så folk bliver rød om ørerne. Selvom jeg er grøn, vil jeg male min sang. Fri kvarter er for kort til mig og min sang. Skoletræt bliver jeg kun uden rock, ton og sklang. Sammenspil er min stil til min slags musik. Sceneklar
det blusser mig, så folk bliver blå i hovederne. Selvom jeg er grøn, vil jeg male min sang. Jeg spiller uden skolebøgerne til rock and roll, så folk bliver røde om ørerne. Selvom jeg er grøn, vil jeg male min sang. Kevin, det her nummer Sceneklar, hvordan er det blevet til? Jeg startede med på min skole, der er min musiklærer. Jeg ville gerne høre mig synge krumme sang, og så sang jeg den på skolen, og så blev det så bare lige pludselig mig. Hvordan kan det være, at du havde et voksenband med? Altså, jeg ved ikke, det er, fordi det er nok de professionelle, de har prøvet det før. Det er nok ikke. Det er fordi, det bliver nok lidt bedre, hvis det er professionelt. Men det er et nummer, der er lavet specielt til Gul Koncert her, ikke? Ja, det er slagsangen for Gul Koncert, så. Det er det. Hvad drømmer du om sådan for fremtiden? Skal du være en ny krumme? Ej, jeg håber da, jeg bliver bedre da. Det gør der ikke noget. Vi hedder Pudding, og vi vil gerne spille en sang, der hedder Mandag Munden. Den handler om, hvor kedeligt det er på en skole. Vi skal lige have pillet ved lidt ledninger, så er vi klar. We'll be right back.
godt i. Oh yeah! I spiller blues. Hvordan kan det være, I har valgt at gøre det? Det er vores lærer, der hedder Ib. Han har fundet på det. Vi kan også godt selv lide det nummer. Hvor lang tid har I spillet sammen? Altså, jeg er kun gæst lige i dag, og nogle gange spiller jeg med dem, men de har spillet et år. Hvad handler jeres sang om? Om en dreng, der ikke gider i skole, og regnet pisset ned og alt sådan noget. Jeg har sådan et lille orkester, hvor jeg rejser rundt og laver sådan nogle rap-sange. Men jeg vil godt lige lave en hurtig nummer fra jer. Vil I høre det? Men jeg har sagt mine rødder med i baggrunden. Nu kommer det. Kender I det, der pludselig sker, man smelter indeni, man kan ikke lade være. Lige så snart sol og bliver blød om ører, har vi to ikke mødt hinanden før. Kender du det, der pludselig sker, man smelter indeni, man kan ikke lade være. Lige så snart sol og bliver blød om ører, har vi to ikke mødt hinanden før. Det er et nummer, jeg er lige ved at lave. Og ved I hvad, børn? Ja, ved I hvad? Det var vel nok ærgerligt, jeg ikke havde taget mit orkester med. Jeg har 58 bag ved mig, når jeg står med det nummer. Det kan være, at jeg kommer herud næste år og optræder med det nummer, ikke? Her kommer Glad Saxe Skole. Midnight Hour! I'm gonna wait till the midnight hour to see my love come from living down. I'm gonna wait till the midnight hour when there is no one else around. I'm gonna take you, boy, and hold you, and do all the things I told you in the midnight hour. Oh, in the midnight hour. I'm gonna wait till the stars come out now to see that twinkle in your eyes. Vesterskole, eller er det Øster? Jeg må lige høre min hørespandauer, om jeg kan høre noget. Brøndby Vesterskole hører jeg nu i min hørespandauer. De vil gerne komme ind og lave et nummer, de selv har lavet. Be We Jive. Musik.
Kan du fortælle mig, hvad det er for en orkester, I har? Det er et bluesband på en måde fra Brøndby Vestre Skole. Og vi har sådan eksisteret 2,5 år, og vi har sådan 13 medlemmer i bandet. Sådan, vi har et par sange, vi går og spiller. Det er lidt anderledes musik, end man har hørt ellers i dag. Hvordan kan det være, I spiller sådan noget? Fordi vores dirigent, han kan godt lide blues og jive-musik, og så fordi vi ikke har nogen sanger og sangerinde og sådan noget, så blev vi nødt til at klare os bare med vores instrumenter. Hvad så? Kan I så også godt lide sådan noget musik? Hva? Kan I også godt lide sådan noget musik, eller er det kun jeres dirigent, der kan lide det? Nej, jeg tror, jeg er mere til rock og heavy metal eller sådan. Hvad siger I andre? Er I også mere til rocker og heavy? Ja, det er vi nok. Ikke så meget andet der. Det er mest andet der. Den her pige herovre, hun har gået på krematoriet i 7 år. Hun er rigtig dygtig, det kan jeg godt love. Vi lige vil være klar herovre med The Last Moment. Og de kan spille et Ejgan Tina Turner nummer. Og mine damer og herrer, skal vi give dem en lille bit hånd fra dybde skolen. Klap og fang. Thank you.
der hedder The Last Moment. Det er en ret skæg historie. Vi skulle spille på noget, der hedder Kastrup Fortet. Og vi havde en trommeslager, som vi ikke rigtig havde fået givet ordentlig besked. Og vi skulle spille klokken 2, og han kom først 2 minutter i 2. Og så kalder vi os for The Last Moment. Hvorfor har I valgt at spille 60'er musik? Vi spiller også meget andet forskelligt, men fordi vi synes, det her nummer det var det, vi bedst kunne, så ville vi spille det her den her gang. Så. 60'er musik, er det sådan noget, I lytter til daglig også? Ja, lidt. En gang imellem. Hvad skal der til, Christian, for at få et band til at svinge rigtig godt? Øvelse. En masse øvelse. Hvor meget tid bruger I på at øve? Ja, vi spiller 2 timer om ugen på skolen. De unge mennesker, der kommer om lidt, de kommer fra Tordenmosegård Ungdomsskole og vil gerne spille et par numre for os. De er lige ved at være der. De har trukket træningstøjet herude. Tag rigtig godt imod dem. De har så hårdt brug for det. Ray! De! Jo, mine damer og herrer, tag rigtig godt imod dem. De har så hårdt brug for det. Alt for sent, og du siger, at du skulle forlæst være hjemme nu. Tag Yeah.
Det var intet mindre end verdenspremieren på det arrangement, der hedder Gul Koncert. Gul Koncert vender helt sikkert tilbage næste år, i hvert fald et sted her i Københavnsområdet, men muligvis også andre steder ude i landet. De fleste af jer har fået sommerferie i dag. Hold ørerne stive, for der er masser af god musik sommeren igennem. Hvis ikke, så spil den selv. Kom rigtig godt hjem. Jeg har været dejligt publikum. Kom igen næste år. Samme sted, samme tid. Tak for i år. Tak for nu, mine damer og herrer.